12.40 fra Helle, men som sagt, det er en foreløbig plan. Værsgo, Hanne. Tak for det. Tak for en rigtig god tale, Helle. Helle, du nævner, regeringen tager ansvar og viser retfærdighed. Det er også nødvendigt efter 10 år med VK og DF. Du nævnte også, at regeringen har givet penge til, hvor du specifikt nævnte psykiatrien. Vi har fået flere penge til psykiatri, og det er vi rigtig glade for. Men der var og er også et meget stort efterslæb, som den borgerlige regering, og husk med støtte fra DF, havde oparbejdet, mens de rige fik skattelettelser, og der var skattefinansierede sundhedsforsikringer. Bjarne Corydon har udtalt, at Danmark skal være en konkurrencestat. At dette skulle være muligt, uden at gå ud over velfærden. Men skal Danmark være en konkurrencestat? Et begreb, der med fokus på effektivitet og produktivitet har et ønske om at trimme velfærden frem for at øge den. Konkurrence kan være godt. Det kan sænke priserne og styrke kvaliteten, hvor monopol gør det modsatte. En oplevelse fra det virkelige liv, hvor jeg hørte en virksomhedsleder udtale, sociale klausuler og praktikpladser kan være meget godt, men ikke lige på vores område, for så er vi ikke konkurrencedygtige. Helle, du sagde, vi skal styrke Danmarks konkurrenceevne. Ja, det skal vi, men vi skal med sikkerhed for, at alle kommer med de ressourcer, som den enkelte har. Kan vi det, og samtidig være konkurrencedygtige? Ja, det kan vi, og vi skal. Og derfor skal vi sikre, at der kommer sociale klausuler på rummelige arbejdsmarked, også i det offentlige. Derfor, Helle Mette Frederiksen har flere gange udtalt, at vi skal fokusere på menneskers ressourcer. I går sagde Mette, at vi har brug for alle, vi har alle pligter, og derfor skal vi aldrig, vi har også sørge for at en ret til aldrig at blive overladt til os selv. Derfor, Helle, målet må være i 2020. Danmark har indført sociale klausuler, både i offentlige og private virksomheder, at det rummelige arbejdsmarked er en realitet. Tak for det. Så beder vi Sofie Hestorp om